Oracle. Og velkommen. Jeg faster i dag torsdag. Klokken den er 1 nu. Jeg har ligget og kigget på nyheder på Twitter. Og nyhederne er jo gået helt amok over at det der coronavirus udbrud. Det er simpelthen alle, det bare kører med corona, coronavirus, corona bare kører bare derudad. Der, så. Men jeg tror, jeg vil hoppe i bad om lidt. Jeg vil tage mig et glas saftevand, fordi på min saftevandsfase, må jeg godt glas saftevand. Der er altså stadig en plan at faste mandag, torsdag. Men sidste mandag blev jeg nødt til at spise kl. 10 om aftenen, fordi jeg fik det lidt dårligt. Og så fik jeg så også dårlig mave to dage efter. Men jeg tror ikke, det har ikke noget at gøre med min faste. Det har noget at gøre med, at jeg har spist tre poser og store bolcher. Det her, det er bare sådan en lille video her, jeg tænkte på. Bare klokken 1 nu. Og jeg tror lige, at jeg tager en pause for at kigge på det der coronavirus eller på Twitter. Jeg tror, jeg vil gå i bad og få mig en papering. Jeg tror, jeg vil se noget Netflix. Yes, det er dagen før min pension kommer i morgen tidlig, og jeg har ikke haft noget specielt godt måned. Vejret har været mega dårligt og blæst, og jeg ved ikke, det er bare blevet rigtig mærkeligt. Solen skinnede godt nok her i formiddags, men der kom jeg ikke ud. Skål. Men jeg faster i dag. Det er min plan at gøre det mandag og torsdag. Hele tiden. Det er simpelthen foregår, at jeg tager mere på vægt. At jeg bare går hjem i lejlighed og stille og roligt. Jeg tager mere og mere på vægt til sidst. Har jeg taget så meget, at jeg kan gå. Jeg kan gå ned og handle, og jamen, så kan man altså ikke bo alene. Jeg er nok over 125 kilo nu. Og nærmere så måske de 130. Det håber jeg ikke. Jeg har ikke vejet mig, og det skulle jeg også gøre nu. Men jeg er ikke humør til så meget. Jeg er ikke dårlig humør noget. Jeg orker bare ikke så meget nu. Så jeg gør bare det nu, og jeg stopper bare med at spise to dage om ugen. Og så håber jeg, at det er nok til at stoppe med at tage på. Jeg kan ikke gå her rundt her og flere år og bare tage på vægt stille og roligt. Så bare tager et halvt kilo på i vægt hver måned, så tager jeg jo 6 kilo på om året. Så ryger jeg op, og kan blive ved med at tage på i vægt 130-140. Til sidst så ligger jeg bare her. Og kan ikke, fordi jeg har fået så dårligt, når man ryger op på trøjen. Jeg får mig simpelthen så dårligt. Man kan ikke gå ned og handle, når man vejer 140-150 kilo. Så får man, så skal jeg til at bestille mad udefra og sådan noget. Det vil jeg godt undgå. Så jeg bliver nødt til at tabe mig, det gør. Og det er simpelthen for at overleve. Det er ikke bare sådan noget kosmetik. Jeg er jo over 40 kilo overvægtig, der er. Det belaster min ryg og min knæ og sådan noget ting. Så jeg fortsætter min faste i dag. Men det er ikke en faste for vægttab. Det er en faste for, at jeg stopper med at tage på. Jeg går og runder rundt min lejlighed, og så går jeg og spiser for meget, fordi jeg keder mig. Så yes, men jeg tror, jeg vil hoppe i bad og få mig en barbering, og så vil jeg bare se Netflix. Jeg skal have en god dag også. Yes, cut.